Før vi går ind i dagens tema, vil jeg bare sige én ting. Husk at abonnere på kanalen, hvis du ønsker flere videoer som denne. Det betyder mere, end du aner. Tusind tak. Har du nogen gang kendt på den mærkelige følelsen af at blive mislikt netop af dem, du prøver hardest at være god mod? Det er som om din omtanke, din tålmodighed og din vilje til at strække dig langt for andre pludselig gør dig til et problem. Denne erfaring er mere vanlig, end du tror, og Carl Jung brugte store deler af sit liv på at forstå, hvorfor det sker. Ifølge Jung bærer hvert menneske en skygge, alle de sider af os selv, vi helst ikke vil se, og som vi gemmer under i det ubevidste. Det handler om fejlene vore, svaghedene vore, de ubehagelige sandhederne, vi prøver at fortrænge. Og det er netop her, noget afgørende sker. Når du viser ægte godhed, holder du ubevidst op et spejl foran den andre. Du viser dem en måde at være på, som de kanskje inderst inde skulle ønske, at de mestrede, men som de ikke klarer eller tør. I møde med din venlighed bliver deres egen skygge pludselig synlig. Ikke direkte, ikke bevidst, men i det stille, i dybet af deres indre. Og der, hvor de ikke vil se sig selv, opstår irritationen, modstanden og til slut afvisningen. Det er som om din godhed minder dem om alt de ikke er, eller alt de ikke våger at være. Dermed bliver det lettere at dytte dig bort end at møde sig selv i spejlet. Jung mente, at denne reaktionen ofte sker uden at personen selv forstår hvorfor. De tror kanskje, at du er for snil, naiv eller overdramatisk. Men i realiteten er det en psykisk forsvarsmekanisme. Din godhed vækker noget i dem, som de har brugt et helt liv på at skjule. Og når det bliver for ubehageligt, går de til angreb. Ikke på dig som person, men på det du repræsenterer. Det vigtigste du må forstå, er at dette ikke handler om fejl ved dig. Det handler om kampen de fører med sit eget indre. For nogen kan din venlighed fungere som et stille kald til forandring. For andre bliver det en trussel. Og i stedet for at vokse, vælger de det, som er enklest. At afvise dig, dytte dig bort eller skabe afstand. Men hvorfor reagerer nogen så stærkt? Hvorfor vækker godhed noget så kraftigt i mennesker, som selv kanskje aldrig har lært at møde sin egen skygge? For at forstå det fuldt ud, må vi gå dybere ind i det Jung kaldte skyggeprojektion, en psykisk proces, som forklarer, hvorfor nogen lægger sit indre mørke over på dig. Når Jung snakkede om skyggen, mente han ikke et lille fragment af personligheden. Han mente et helt indre landskab af sider, vi ikke vil vedkende os. Men hvad sker, når dette mørke, som nogen ikke våger at møde i sig selv, pludselig placeres på dig? Det er her skyggeprojektion opstår, og det forklarer, hvorfor godhed nogle gange vækker hat. Ifølge Jung er projektion en ubevidst proces, hvor en person tillægger andre de følelserne, egenskaberne eller impulsene, de selv ikke klarer at håndtere. Det er ikke en bevist vurdering, det sker automatisk som et indre sikkerhedssystem, som aktiveres for at beskytte egoets skøre balance. Når du møder nogen med varme, omsorg eller tålmodighed, kan det, som sker i dem, være det modsatte af det, du forventer. I stedet for taknemmelighed kan de føle irritation eller til og med fjendtlighed. Hvorfor? Fordi din godhed gør noget svært ubehageligt. Den minder dem om sider af sig selv, de har glemt, fornægtet eller skammet sig over. Kanskje de ved, at de kunne være mere tålmodige, men har ikke modet til at prøve. Kanskje de inderst inde ønsker at være mere medfølgende, men har stængt af den delen af sig selv for længe siden. I møde med dig bliver denne sandheden pludselig synlig igen. For mange er dette for smertefuldt. Det føles som en psykologisk trussel, som om du river i noget, de har brugt ord, kanskje et helt liv, på at skjule. Så hvad gør de? De vender forsvaret sit mod dig. De begynder at tolke godheden din som svaghed, strategisk manipulering eller en slags stiltiende kritik af dem. Jo mere du viser raushed, desto stærkere kan deres indre uro vækkes. Skyggeprojektion gør, at de ikke ser dig, som du er. I stedet ser de sin egen skam, utilstrækkelighed og indre uro, men i din retning. Du bliver den, som tror, han er bedre, den, som prøver at imponere, den, som spiller hellig. I virkeligheden gør du ingenting andet end at være dig selv, men i deres psyke bliver du et symbol på alt de frygter ved sig selv. Det mest tragiske, som Jung påpegte, er, at denne processen gør ægte møde mellem mennesker næsten umulig. Når nogen projicerer sin skygge på dig, reagerer de ikke på dig, men på et billede, de selv har skabt. Derfor kan du forklare dig
åbne dig og være så transparent du bare kan, uden at det ændrer noget. De kæmper ikke mod realiteten, men mod sin egen indre verden. Det er derfor så mange snille mennesker føler sig misforstået. Det er ikke snilheden, som er problemet. Det er, hvad snilheden aktiverer i andre. Men dette leder os ind i et andet vigtigt spørgsmål. Hvis skyggen skaber projektion, hvad er det, som gør, at nogle mennesker bliver endnu mere fastlåste i den? Svaret finder vi i det Jung kaldte personlighedsmasken, personaen, og hvorfor din autenticitet ofte truer den. For at forstå, hvorfor nogen reagerer så kraftigt på din godhed, må vi gå dybere ind i det Jung kaldte personaen, den sociale masken, vi alle bærer. Personaen er ikke nødvendigvis falsk, men den er selektiv. Den viser verden det, vi ønsker, at andre skal tro, vi er. Stærke, selvsikre, uafhængige, smarte, realistiske. Den skjuler samtidig de sårbare delene, usikkerheden, frygten, skammen, behovet for kærlighed. Hos mange mennesker bliver personaen så stærk, at de næsten glemmer, hvem de egentlig er. Den bliver en slags beskyttelsesdragt, et lag af kontrol mellem dem og verden. Og jo mere investeret en person er i sin egen maske, desto mere truende bliver det, når nogen møder dem med ægte varme og åbenhed. For autenticitet afslører alt det personaen prøver at skjule. Dette er grunden til, at nogle mennesker virker afvisende, når du møder dem med oprigtighed. Det er ikke fordi du gør noget galt. Det er fordi måden du er på, får dem til at føle, at deres egen maske sprækker lidt. Din ærlighed gør deres forsigtighed synlig. Din ro afslører deres uro. Din godhed afslører deres mangel på det samme. Pludselig står de ansigt til ansigt med en version af C, selv de ikke vil vedkende C. Når en person er bundet til sin persona, kan autenticitet opleves som et angreb. De opfatter ikke din godhed som godhed, men som en slags stille dom. Du burde være mere slik. Selvom du aldrig har sagt noget i den retningen, tolker de dig gennem filteret af egen frygt. Derfor kan nogen reagere med irritation, afstand eller til og med hån. Jung mente, at de, som lever bag en stærk persona, også føler sig fanget af den. De er vant til at spille rollen sin og forventer, at andre gør det samme. Så når du viser dem noget ægte, sårbarhed, raushed, forståelse, bryder du det psykologiske spillet, de har trænet sig til at overleve i. Du følger ikke manus. Du placerer dem pludselig i en virkelighed, de ikke er vant til at navigere. Dette gør, at de kan opleve dig som uforudsigbar eller til og med farlig. Ikke fordi du gør noget skadeligt, men fordi du udfordrer illusionen, de har bygget rundt sig selv. I møde med et autentisk menneske må personaen enten slippe kontrollen eller slå tilbage for at beskytte sig. Derfor tyr nogen til latterliggøring, kritik eller distance. Det er deres måde at holde masken på. Det er tryggere for dem at gøre din godhed til et problem, end at indrømme, at masken deres har begyndt at sprække. Men hvad sker, når denne kamp ikke bare handler om individet, men spreder sig til en hel gruppe? Når en persons godhed ikke bare trigger et menneske, men forstyrrer selve balancen i et fællesskab. Det er, da vi træder ind i det Jung kaldte arketypen om syndebukken, og hvorfor gode mennesker ofte bliver mål i grupper. Når vi tænker på konflikter og misforståelser, ser vi ofte for os en person mod en anden. Men Jung viste, at psykologiske mønstre ikke stopper ved individet. De gentager sig i grupper, familie, arbejdsmiljø, vennegænger og til og med i større samfund. Og når gruppen føler sig truet af et enkelt individ, aktiveres en af de ældste og mest kraftfulde arketyperne, syndebukken. Syndebukken er den person, som gruppen ubevidst bestemmer sig for at placere skylden på. Ikke fordi vedkommende har gjort noget forfærdeligt, men fordi deres måde at være på afslører noget gruppen ikke vil se i sig selv. Din godhed kan virke som en liten lysstråle i et rum, hvor alle har vendt sig til mørket. I stedet for at lade lyset inspirere dem, vælger mange at slå det af ved at angribe det. Jung forklarede, at grupper søger balance, men ikke altid på en sund måde. Hvis et fællesskab er vant til kynisme, tøfhed, sladder eller følelsesmæssig kulde, vil en person, som viser varme og oprigtighed, fremstå som en forstyrrelse. Du rokker ved det ubevidste regimet, som alle har lært se og fungere indenfor. Din måde at være på siger indirekte. Det findes en bedre måde. Og det er nok til at skabe uro. Når en person i gruppen begynder at projicere sin skygge på dig, kan dette sprede sig. Jung så, at projektion smitter, specielt i grupper, hvor flokken betyder mere end sandheden.
Mennesker, som ikke våger at stå op for sig selv, følger ofte den stærkeste følelsen i rummet. Så hvis en begynder at irritere sig over dig, kan andre rask begynde at gøre det samme. Ikke fordi du gjorde noget fejl, men fordi de kender den samme indre uroen, den samme frygten for at blive afsløret, den samme afhængigheden af personen sin. Din godhed bliver dermed ikke bare et spejl for et individ, men for hele gruppens ubevidste dynamik. Det gør dig til et perfekt mål. Nogen kan begynde at snakke nedsættende om dig. Andre kan himle med øjnene, lage sarkastiske kommentarer eller prøve at holde dig udenfor. Gruppen forsøger at blive enige om, at du er problemet, slik at de slipper at møde sine egne mangler og konflikter. Men i virkeligheden er du ikke truslen. Det er muligheden, du repræsenterer. Muligheden til at være mere ærlig, mere åben, mere ægte. Det er denne muligheden, de ikke er klare for. Derfor bliver du den, som må bære skylden. Det handler ikke om dig. Det handler om, hvad de ikke våger at blive. Og dette bringer os ret til et andet vigtigt tema. Det findes godhed som heler og godhed som skader. For nogle gange er det ikke din autentiske varme som trigger hat, men noget andet. Jung advarte stærkt mod den hjælpsomme nevrosen, den skjulte formen for snilhed, som faktisk vækker endnu mere modstand. Det er dette, vi skal udforske videre. Ikke al godhed er den samme. Jung var tydelig på dette. Det findes godhed, som springer ud af indre styrke, og godhed, som kommer fra frygt, behov og ubevidste sår. Det er her, vi møder det, Jung kaldte hjælperens nevrose, en form for snilhed, som ikke egentlig er ren, men drevet af et dybt behov for at blive likt, accepteret eller værdsat. For mange mennesker, som oplever, at godheden deres bliver mødt med hat, ligger det et skjult motiv, de selv ikke er bevidst på. De tror, de giver af hjertet, men inderst inde forventer de noget tilbage. Taknemmelighed, respekt, kærlighed eller i det mindste retfærdig behandling. Når dette ikke kommer, bliver skuffelsen stor, og smerten endnu større. Jung forklarede, at dette sker, fordi vi ofte bruger godhed som en strategi for at holde os trygge. Kanskje du lærte tidligt i livet, at du må være den snille, den ansvarsfulde, den som fikser alt og stiller op for alle, for at få lov til at være en del af fællesskabet. Over tid kan denne rollen blive så indgroet, at du ikke længere ser den som en rolle, men tror, det er hele identiteten din. Problemet er, at mennesker, som opererer fra denne typen godhed, ikke sætter grænser, og grænser er det, som skiller ægte godhed fra selvudslettelse. Når du giver fra et sted af frygt eller behov, mærker andre det selv, når du ikke siger et ord. Det føles for myge, for tæt på, eller til og med manipulerende, selvom du ikke har onde hensigter. Det er derfor, nogen reagerer negativt. De føler, at du ikke giver, du kræver bare på en indirekte måde. Denne typen godhed skaber ofte ubehag i andre, fordi den lægger et ansvar på dem. Se, hvor mye jeg gør for dig. Giv mig noget tilbage. Og selvom du aldrig siger det, ligger det i energien. Det er derfor, at nogen føler sig fanget eller presset af din hjælpsomhed. Det føles ikke som kærlighed, det føles som forventning. Det betyder ikke, at du gør noget galt. Det betyder bare, at godheden kommer fra et sår, ikke fra en kilde af indre styrke. For Jung var løsningen ikke at slutte at være god, men at forstå, hvorfor du er god. Når godheden din kommer fra et behov for bekræftelse, vil du altid være sårbar for afvisning. Men når godheden kommer fra et sted af selvaccept og integritet, bliver responsen fra andre ikke længere en trussel mod dig. Dette leder os naturligt videre til det, som Jung mente var nøglen til ægte godhed. Grænser, selvindsigt og det, han kaldte individuation. For når du lærer at være god uden at miste dig selv, sker det noget dybt forvandlende både i dig og i, hvordan andre behandler dig. Dette er fundamentet for sidste kapitel. Når Jung snakkede om ægte godhed, mente han ikke en mildhed, som lader sig tråkke på, eller en høflighed, som skjuler et stille råb om godkending. Han beskrev en form for godhed, som kommer fra et menneske, som kender sig selv, både lyset og mørket, og som derfor ikke længere lader sig styre af andre menneskers reaktioner. Det er dette, som gør godhed urokkelig. For under dit må vi først forstå, at godhed uden grænser ikke er godhed. Det er selvudslettelse. Jung mente, at grænser ikke er en mur, men en form for klarhed, en måde at vise, hvor du slutter og hvor andre begynder. Når du sætter grænser, viser du, at du giver frivilligt. Ikke fordi du føler dig presset, skyldbetynget eller red for at miste andres kærlighed. Du giver, fordi godhed er en del af din natur, ikke en valuta, du betaler med. Når du står stødt i dig selv,
Mister andre evnen til at projicere sin skygge på dig. De vil kanskje prøve, men du tager det ikke længere personligt. Du ser det som information, ikke som en dom. Du forstår, at deres reaktion handler om dem, deres ufærdige sår, deres indre uro, deres kamp med skyggen. Dette er det Jung kaldte emotionel nøgternhed. Evnen til at se virkeligheden uden at blive fanget af andres følelser. Samtidig sker det noget andet. Når du ikke længere prøver at bevise, at du er god, når du ikke længere søger bekræftelse gennem handlingene dine, begynder godheden at flytte renere. Du handler ikke længere fra pligt eller frygt, men fra et stille, indre overskud. Dette er det Jung beskrev som et menneske, som har integreret sin egen skygge. Når du ikke længere er redd for, hvem du er, trænger du ikke andres godkending for at være god. Og der sker en vakker forvandling. Du bliver ikke længere et let mål for projektion. Ikke fordi andre slutter at projicere, men fordi deres projektioner ikke finder fæste i dig. Du bliver et menneske, som ikke lader sig definere af andres smerte, og heller ikke lader sig forme af deres ubehag. Du kan være venlig uden at blive brugt, medfølende uden at miste dig selv og til stede uden at blive slugt. Jung kaldte denne processen individuation, rejsen mod at blive den du egentlig er. Et menneske, som ikke længere bøjer sig for flokkens ubeviste krav, men som lever ud sin egen indre sandhed. Og slik godhed truer ikke længere den kollektive psykologien. Den står stødt, selv når omgivelsene vingler. Den vigtigste indsigten er denne. Mennesker, som hater godheden din, viser dig ikke, hvem du er. De viser dig, hvor de selv står i sin indre udvikling. Og når du forstår dette, slipper du at bære ansvaret for deres reaktioner. Du kan være god, men samtidig fri. Dette er styrken Jung ønskede, at vi alle skulle finde. At være autentisk, grænsetydelig, bevidst og likevel hjertelig. En godhed, som er rolig, modig og uforstyrrelig.